Action! Goddag igen, og velkommen til Mokko TV. Klokken er 7:30. Jeg er ved at være småtræt. Ja, fordi jeg har været ude gå og uploade videoer og alt muligt. Klokken er 7:30. Ja, men jeg har tænkt på, jeg har sådan begyndt at sætte noget mad over, inden jeg er for træt, fordi jeg har optaget sådan nogle farsruller, som ikke smager sådan specielt lækkert. Men jeg har altså stadig tre. Jeg har købt 8 af sådan nogle farsruller. Det var Netto, men det var ikke datotilbud. Det var altså mange dage til de udløb, men de havde altså helt masse og 5 kroner stykket. Det synes jeg altså var billigt. Så jeg købte 8, men jeg blev ved med at have nogen tilbage. Men det er så 5. pakke, jeg spiser. De har ligget her 10 måneder måske. Ja, jeg tror bare, jeg vil... Det her er ikke noget Mokko Madskole video. Jeg tror bare, jeg ved ikke, hvad for en video der er. Men det var bare sådan en aftenvideo her. Og... jeg vil lige drønne den på en pande her. Ja, de skal bare steges langsomt. Så jeg vil sætte noget margarine på panden her. Det er sådan noget bacon halløj. Man skal selvfølgelig heller ikke have for meget margarine, men skal heller ikke have for lidt. Ja, nu prøver jeg med det her. Ikke for meget. Hvis det sejler rundt margarine, så bliver det ikke sådan rigtig stegt, så bliver det sådan mere kogtagtigt. Så, men også fordi det her bacon, det afgiver meget fedt. Ja, men tænk på panden på 7. Og jeg vil lave hul på det her. Ja, jeg kom ud at gå i dag, og ikke så langt, men jeg kom ned på skov, men jeg har ikke gået rigtig mange, hele sommeren faktisk. Ja, ikke bare hele sommeren, det er hele året, jeg er ikke rigtig gået sidste år. Så jeg er ikke bare gået mok i dag og begyndt at gå 10 km. Jeg tager lidt stille og roligt. Og jeg har egentlig tænkt på at gå en tur i aften. Nu skal jeg også spise. Det må jeg se. Når jeg spiser, overgår jeg sikkert ikke. Så ser jeg sikkert til Netflix. Ja, jeg skal skylle nogle ris. Derfor skal jeg lige fjerne det. Og jeg skal lige vente til... jeg bliver nødt til at vente til det her margarine er smeltet, før jeg putter dem på. Der er rigeligt ris her. Jeg tror lige, jeg laver nogle ekstra. Fordi der er rigtig meget farskruller. Jeg spiser dem alle, så man selvfølgelig måske kun lige spise 2 farskruller. Men jeg laver dem altså alle sammen nu her. Det er rigeligt ris. Ja. Men jeg har egentlig haft en sådan okay dag. Det kan man jo godt sige. Ok dag. Men jeg må lige ordne det her. Jo, jeg kan jo også sige, at det er en Mokko Madskole video. Det kan vi da godt kalde den. Mokko Madskole. Farskoler med ris. Det kan vi da godt kalde den i stedet for lille aftenvideo. Ja, så kommer ris over.
jeg skal faktisk bare... Ja, den vipper altså, kameraet det sidder sådan løst, så vipper til den ene side, så rører den altså over. Jeg ved godt, jeg svinger rundt helt vildt med det her kamera. Det er fordi, jeg bevæger det rundt. Jeg har også masser ting, jeg skal række ud efter hele tiden. Salt og alt muligt. Jeg skal også vaske noget af det her op. Jeg kan snart ikke være der mere her. Ja, risiko op, og det her er ikke smeltet endnu, men jeg kan godt bare lægge det her på her. Ja, ikke særlig lækker. Det smager ikke særlig lækker mad, men det kan altså spises, og det er jeg lavet med penge, så nu må jeg altså spise, hvad jeg har her. Ja, og nu er maden faktisk sat over her, så kan vi godt snakke lidt. Ja, farskruerne er sat over her. Og risene skal bare koge op her. Ja, jeg har fået over 6.000 subscriber nu, og det har jo gået hurtigt. Men jeg bliver nødt til at respektere, det ændrer ikke mit liv det helt store nu. For det første, jeg er lige så fattig, som jeg var for en måned siden. For 2 måneder siden, jeg har ikke haft en specielt god sommer. Jeg har ikke haft et specielt godt år. Jeg går afdrag på en masse lån. Og det her YouTube, det giver mig altså ikke nogen indtægter lige nu. Jeg har nogle reklameindtægter. Det er en uges tid siden, jeg har fået reklamer på. Og den er stoppet på $80 nu, men det er ikke nogen penge, jeg sådan lige regner med, at lige vil udbetale. Jeg ved heller ikke, hvordan med udbetalingen skal også kigge på. Men altså status lige nu, jeg har en 400 kroner tilbage til resten af måneden. Ja, men skal jeg altså lige sige, at jeg har altså benzinkort. Jeg kan bare tage op på en tankstation, jeg kan købe for 200-300 kroner og pålæg. Jeg kunne købe cykle op og købe noget leverpostej eller noget spejepølse og poslæg. Men det gør jeg nok ikke, fordi det er jo ikke gratis. Jeg kan jo ikke bare købe på min benzinkort. Det skal også betales 1. september. Så har jeg de penge mindre i september. Og jeg har også lidt over 2.500 tilbage af en 5.000 kroners kredit. Jeg kan købe mad online, men det er samme igen. Det nytter ikke noget, at jeg bare bestiller for 2.000 kroner online. Så er det 10 måneder mere, jeg skal afdrage 300 kroner. Det gør jeg allerede i forvejen. Så ryger jeg bare op fra 270 til 500-600 kroner om måneden, og det vil jeg ikke. Det er sådan set det, der er problemet, at mine afdrag er for høje. Så det nytter altså ikke noget, at jeg bare køber mad på kredit online, som jeg skal afdrage de næste 10 måneder. Altså bedre, at jeg bare spiser, hvad jeg har nu. Ja, jeg har mad til 14 dage mindst, og meget mere end det også, så det har jeg. Så jeg fortsætter som nu med mit video. Ja, så jeg har ikke, hvad sker der nu? Jeg skal lige holde øje med det her. Ja. Men det kunne godt være, at jeg skulle lave en ny video om det her. Det var en Mokko Madskole video. Det tror jeg vil gøre. Er videoen snart over 10 minutter. Vi kan da godt lige stikke hovedet udenfor her. Ja, det var så nu. Det var så nu, jeg skulle have gået tur. I stedet for i morges, men så har jeg jo selvfølgelig været træt nu. Lige nu er der jo behagelig temperatur, solen er på vej ned og væk, og der er ikke så varmt. Så ja, jeg tror jeg vil lave en ny video, hvor jeg snakker lidt om mine fremtidsplaner med angående Mokko TV. Ja, men det var så en Mokko Madskole video. Og kort. Risene er lige ved at være kogt op her.
Så ja, men nu vil jeg bare lave en ny video så. Og kort.